det, som hun mangler. Tilgængeligt levertransplantat. Jeg har ikke hørt noget fra Ulrik endnu. Jeg vil bede den anden også, som er herinde i rummet, om at forlade os. Hvorfor må jeg ikke få lov at tale med mig? Hvorfor skal jeg få den hjælp? Yeah.
lille pige. Jeg savner dig, mor. Der hvor du er, kan jeg ikke komme. I rum kan jeg ikke betræde. Hun har givet mig den sidste dose. Jeg ved, han har slået mig ihjel. Min stakkels, stakkels lille pige. Har jeg dog kunne hjælpe dig? Jeg er ikke så bange for at dø. Jeg drømte i nat, at vi skulle mødes i himlen. Hvorfor mødes vi ikke i himlen? Ensom skal du vandre, nat efter nat. Fordi ingen har villet viden om Åkryers forbrydelse. Når du tager Åkryer, mor? Ja, selvfølgelig. Det er jo din far. Så stille her er. For dem, der vil ikke høre, er det stille. Oh, undskyld, jeg tror, at Stig var her. Gider du sige til ham, at vores forklaring på den manglende kopi af anæstesirapporten ikke faldt i gode jords embedsvæng? Der bliver afhøringer nu, Imor. Men gider du forklare ham det sådan lidt skånsomt? Du ved, hvordan han er, ikke? Ja, jeg kunne selvfølgelig også selv tale med ham i aften. Ja. Forløb. Udmærket, tak. Jeg drømte. Du kan drømme behagelig eller ubehagelig? Behagelig, bestemt.